Og så valgte så er der råd til Robin Samse i Vestjylland Center. Der er sygt mange mennesker. En her Det er altså... så er alle fansene samlet i Slagelse. ja. Så valgte mig nu, vi står her i 1,5 time. Vi er meget, meget tæt på. Det er faktisk rigtig nice. Jeg prøvede lige at tage den på den. Hvis man ikke bare vil forkert sende for sig. Okay. Du kan sætte det her måske. Det er det heldigt. Så godt som min autograf kan se ud. Det var typisk chili. Ja, hun er altid vejen. Det var mere ved dig. Hun lå og sov på dine ben i nat. Ja, og jeg måtte ikke rykke mine ben.